Vi skal forklare figur 40, som også er kroppens fordøjelsessystem. Vi skal forklare den ud fra vores kulhydrater, proteiner og fedt, som vi ser i den her burger, som er oppe i højre hjørne. Kulhydrater, det er korte stivelseskæder, som bliver indtaget med vores føde. Vores korte stivelseskæder bliver blandet sammen med noget spytamylase, som vi får fra vores spytkirtel. Ja, når vi har tygget maden, og vores spytamylase bliver blandet sammen med vores korte stivelseskæder, rører maden videre ned i spiserøret og ned i mavesækken. I mavesækken sker der det, der hedder en maltose. Det vil sige, at de korte stivelseskæder deler sig til små stivelseskæder. Efter vi har været nede i mavesækken, rører vi over til vores bugspytkirtel. Når vores mad er nået til vores bugspytkirtel, sker der det her, der kaldes en maltase. En maltase er, at vi deler fra maltose til en masse små og alene kæder, som hedder glukose, som også er det, vi kalder for sukker. Når maltose er blevet til glukose, ryger det videre ud i tyndtarmen, som derefter deler glukosen rundt i kroppen og ud til vores blodkar, sådan så vi kan få noget energi. Det næste er proteiner. Proteiner består af aminosyre. I den her model, også kaldet i burgeren, der er det vores bøf, som er vores protein. Og som vi ser her, når vi indtager vores føde, så rører vores aminosyre ind i munden og ned gennem spiserøret og ned i mavesækken. Når vores aminosyre så er røget ned i mavesækken og bliver blandet sammen med noget mavesyre, så bliver vores aminosyre til korte aminosyrekæder. Altså den deler sig. Når det så er blevet til korte aminosyre, så ryger vi over til vores bugspytkirtel, hvor der sker den her peptidase. En peptidase, det er, når vores korte aminosyrekæder, de deler sig og bliver til almindelige aminosyre. Derefter rører vores almindelige aminosyre ud i tyndtarmen og ved blodkarret, som gør, at vi får opbygget vores muskler og rører videre ud i kroppen. Fedtet er fedtpartikler og består af triglycerider. En fedtpartikel, det består af 3 fedtsyrer og 1 glycerol. Det, der er vores fedt i den her burger, det er vores mælkeprodukter og vores bøf. Så det vil sige, at osten og bøffen er i den her burger, vores fedt. Vores fedt, det bliver indtaget gennem munden og videre ned i spiserøret og videre ned til mavesækken. Når det har været i vores mavesæk, rører det videre ud igennem bugspytkirtlen og ned til tyndtarmen. Når vores fedt har været i tyndtarmen, bliver det dannet ud og videre ud i blodet, hvor vores fedtsyre og glycerol, de deler sig. Så i stedet for at det er en fedtpartikel, så rører alle fedtsyrene sammen i en bunke, og alle vores glycerol rører sammen i en anden bunke. Og det rører sig ud i vores krop og sætter sig de steder, hvor vi nu får fedt.